Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og nu skal vi have en lille vlog. Wup, wup, og i dag der skal vi gennemgå lidt kanalinformation, og det bliver bare awesome, eller det gør det faktisk ikke. Men det er faktisk lidt awesome, fordi at... jeg har lige nogle små nyheder, jeg vil dele ud. Så skal vi ikke bare tage nummer 1. Som I alle sammen sikkert har hørt, så min Take It Let's Play, den flytter over på den server, jeg er medejer af. Og der går nok lige lidt en uges tid nu, fordi vi har lige nogle plugins og sådan, der skal på plads. Og så når jeg så begynder på det her Let's Play, så vil jeg også fortælle lidt om, hvordan at man ansøger om at komme ind på serveren. Så det bliver nice. Så der er ingen grund til at spørge nu. Det er bare at følge med på kanalen, så skal der nok komme information om, hvordan og hvorledes man ansøger og kommer ind og spiller noget ticket. Nummer 2. Min normale Minecraft Let's Play, den har jeg også sluttet over på min private server. En lille 12 slots, jeg har. Hvor jeg så vil invitere nogle andre ind og simpelthen join min Let's Play. Og det tror jeg, der bliver mega sejt, fordi det betyder også, at jeg kan... sådan lave lidt mere speed build og måske komme ind med en timelapse en gang imellem. Så det bliver sådan en kombineret Let's Play serie. Og jeg glæder mig til at se, hvordan I tager imod den. Og jeg har allerede optaget en 3 afsnit. Og i to af dem, der er der en, der hedder kod.dk, der simpelthen joiner. Så det skal I tage sig frem til. Nummer 3. I min nye FIFA Ultimate Team serie, der har jeg valgt at slette mit gamle hold. Og så begynde forfra. Og... Det er simpelthen fordi, at jeg kunne ikke få mine formationer og chemistry og alt det her til at gå op. Så jeg tænkte, hvorfor ikke bare begynde forfra? Og så må vi prøve at se, hvordan det går derfra. Blandt andet så er det fordi, jeg fik mega meget på munden af de her i den her online-funktion. Og så tænkte jeg, at jeg skulle lige så godt begynde forfra. Så det håber jeg på, at I ser frem til at se, for det betyder jo også, at I ligesom følger mere med i opbyggelsen af holdet. Det havde jo ikke noget med det andet hold. Så det bliver super. Nummer 4. Retarderet finger. Ellers så FIFA Head to Head Seasons, det kører som planlagt. Og det er sådan noget, jeg bare spiller, når jeg har lyst til at optage og spille FIFA. Og så tager jeg bare et hold, og så tager jeg den første og den bedste modstander, og så spiller vi ellers bare FIFA. Og det fungerer super godt, synes jeg selv, så det bliver jeg i hvert fald ved med. Nummer 5. Dirt Showdown. Det er mega awesome, og det bliver jeg også ved med. Det er virkelig noget, jeg ser frem til at sidde og optage. Også fordi jeg kan ikke rigtig mærke det på min computer, når jeg optager det, og når jeg kører. Det kan jeg desværre i sådan noget. Nogle spil som FIFA, der kommer altså lige nogle små lags, der gør, at det er lidt svært at tackle og sådan. Men i hvert fald, Dirt Showdown, det bliver jeg ved med, indtil der ikke er mere. Så det kan I også se frem til her på kanalen. Nummer 6. Ellers så har jeg lavet en meget drastisk beslutning, og det er sådan set kun at uploade en video om dagen her i det næste kommende stykke tid. Og det er simpelthen fordi, at jeg bliver nødt til at drosle lidt ned på det. Jeg har jo både arbejde, der skal passes og alt muligt andet. Der kommer noget tid her, hvor jeg skal rundt om og besøge nogle IRL-venner og alt sådan noget. Så derfor der har jeg valgt at kun uploade en om dagen, eller kun og kun. Men det er i hvert fald sådan, at jeg kan få det til at fungere allerbedst. Her på det seneste, der har jeg haft lidt problemer med at følge med til at rendere og optage videoer til at have til 2 gange om dagen. Så derfor en video om dagen, og så når man kommer hen af i weekenden, så ser vi, hvor meget jeg har til overs, og så kommer der mere ud. Så alligevel, så... Der bliver i hvert fald ved med at komme videoer ud, bare ikke lige i så stor en mængde som før. Her på falderæbet, der er der også noget VKY. Der mangler jeg to afsnit for at være færdig med første omgang, og så skal jeg finde ud af, hvordan jeg vil klare omgang nummer 2. Men lad nu være med at skrive til mig. Jeg skal nok selv finde de kanaler, jeg skal bruge. Og når det er sådan, at jeg er færdig med de to sidste VKY'er, så tror jeg nok, jeg smider mig op samme dag sammen med en anden video. Så allerede den dag, der er der jo nok 3 videoer, der kommer ud. Og lige sådan en lille bonus. Men ellers, så har jeg lige gennemgået, hvad I kan forvente at se her på kanalen, og jeg håber på, at I kan lide det. Så indtil næste gang, folkens.
Hej!